Der blev danset alene, der blev danset i grupper, og der blev danset i flok. Det gik ikke stille for sig, da 1100 linedansere indtog den lille sønderjyske by Skærbæk i Kristi Himmelfartsferien. For 10. gang stod Anton Lund og hustruen Inge i spidsen for det største linedance-træf i Danmark. Goddag alle sammen, og velkommen til 10-års jubilæum. Dagene gik med workshops, hvor de utrættelige linedansere kunne finpudse og lære nye trin. De trænede også til den årligt tilbagevendende tradition Dans i gaden, hvor alle dansere iført ens t-shirts laver opvisning i Skærbæks gågade. Fredag gik det løs, og samtlige 1100 dansere samlede sig i gågaden. Om aftenen var der live musik og mulighed for at drikke en øl sammen med gamle venner. Og nogen var jo kommet for at danse. Lørdag aften blev linedance-træf Skærbæk sluttet af med en gallamiddag, og de fremmødte fik sig noget af en overraskelse. Linedance-træffet sluttede med fest og dans til langt ud på natten.